går folk ikke op efter sig. Det er jo ikke mit job. Hvad så, Sean? Får du det hele med? Ja. Hvad? Får du gjort et eller andet med det der? Der er ikke noget. Du har stået og glod på en i et halvt år. Du snakker virkelig højt. Jeg tror, jeg kan hjælpe dig. Jeg har en idé. Prøv at se her. Hey piger. Kommer I til festen i aften? Ja, det gør du også. Selvfølgelig gør det. Jeg tager også min ven Sean med. Hvem er Sean? Sean siger hej. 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 Nå, men vi ses senere, ikke? Det gør vi da. Hej, Mathias. Hej, smukke. Så er den sgu hjemme, du. Hvad har du tænkt dig? Du må ikke komme til festen. Vi arbejder her jo. Det har jeg da gjort 1000 gange, du. Jamen, men kontoret sidder lige der. Der er ikke nogen, der lægger mærke til en skid. Vi ses senere, ikke? Ciao. Hvordan kan det være, du kender de piger? Hvordan kan det være, du ikke kender de piger? Fordi du kender reglerne. Vi arbejder her jo. Vi kan ikke bare rende rundt og lægge hand på alle piger. Sean, nu må du simpelthen, altså... Hvornår har du sidst fået noget fisse? Ej, mener du ikke det der? Har du aldrig... Okay. Holy shit. Fuck, major game changer. Skal du se? Hende her, ikke? Nej, Mathias. Jo, hende her. Kig for helvede. Nu kigger du. Kig. De her to. Samtidig. Ja. Hende her. Hun er 34. Mm. Ja, så tror jeg, at den var god. Mm. Du er nødt til at satse lidt for at vinde, ikke? Hvor end du våger, end du vinder. Jeg har de her 5 regler, der altid hjælper mig til at score en dame. Virker de? Selvfølgelig virker de. Tag noget bevægs. Kom så. Ring nummer 1. Drik en fuld. Køb dig en drink. Giver dig sådan lidt kant. Lidt kant, simpelthen. Ja, tilføjer lige lidt ekstra på ansigtet. Regel nummer 2. Komplementer ens veninder. Sandra skal ikke føle sig speciel. Sandra skal ikke føle, at hun får al din opmærksomhed. Den får hun senere. Hej. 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 Skulle du ikke være sammen med Mathias? Jo. Men han kan komme. Det er godt nok nogle pæne sko derpå. Tak. Velbekomme.
Kunne du tænke dig en drink? Jeg vil gerne give. Okay, jeg stemmer for, at vi skal have shots. Ja. Nogle shots, tak. Så skal du sige, hvad for nogle shots? Jeg plejer at drikke snaps. Skål. Cheers. Cheers. Du er. Ja, tændt. Tak. Ja. Yes. Okay. Ja! Yeah! Oh, okay. Yes. Vil du kaste? Nej, du skal gøre det. Ja. Okay. Ja! Ja. Det er dig. Jeg kan bare ikke finde ud af at ramme de der kammer, altså. Isoler. Få den væk fra alt, der hedder veninder og andre handhunde. Det er virkelig lusket. Nej, altså, du er vent naturligt til, hun er alene. Det er så godt, at vi vil. Jeg ved ikke. Okay. Ej, det er bare så godt. Nej. Sean. Sean, det er vores tur. Hej, Sean. Hej. Regel nummer 4. Small talk med hende. Bare få hende til at føle sig godt tilpas. Altså. Du er virkelig god til beerbank. Tak. Jeg har også gået til badminton i 7 år. Ja, fedt. Ja. Du er også ret god. Jeg er ikke rigtig ramt noget endnu, kan man sige. Nej, du er i hvert fald rigtig god til at drikke. Altså øl. Nå. Tak, tror jeg. Kan vi gå ind og spille videre? Vi kan også bare blive her og snakke lidt. Det er ikke lidt ulækkert? Der er helt vold på gulvet. Det skal jo bare være den. Okay. Fortæl en hemmelighed, helst noget pinligt. Vil du en hemmelighed? En hemmelighed? Ja. Jeg synes bare, du er ret sød. Tak. Det er virkelig sødt sagt. Velbekomme. Regel nummer 5. Dominér situationen. Gør det uforudsigeligt. Og kys hende. Nå, men skal vi gå ind og... Ja. Hvor satan! Og hvad fanden laver du? Det var ikke min video. Undskyld. Hent mig noget papir. Ja, papir. Yes. Giv mig det nu, for helvede. Altså, hvad fanden laver du? Jamen, altså, jeg skulle overraske dig. Gør jeg noget pludseligt? Ja. Du har ikke lyttet til Mathias' åndssvage regler, vel? Du skal ikke lytte til ham, han er en kæmpe spasser. Han aner ikke noget om piger eller noget som helst. Undskyld. Det er okay. Altså, hvis du nu ikke havde opført dig som en kæmpe idiot, så havde jeg jo nok synes, du var meget sød. Mener du det? Ja. Sean? Sean, mand. Sean for helvede. Hej. Hvad
Så du Sandra i går? Hvad? Ja, fik du knippet den for helvede? Nå. Så du Sandra? Nej. Nej, oh, fuck, det er ked af at høre, mand. Var det... Altså, glemte du reglerne? Det var eller? Faktisk dine regler. Ej, mener du det? Virker de ikke? De virker ikke, Mathias. Nej. Var det regel 2? Var Amalie der, mand? Hun papper også så fucking meget hele tiden, mand. Fucking cockblock. Var det nederen, altså? Jeg kan slet ikke... Hun kan bare ikke holde sin fucking kæft. Altså, vi må finde på et eller andet andet. Fucking regel 6. Lad være med at have Amalie med til fester, altså. Fuck det der. Fuck de her skolefester, mand. Vi holder vores eget, altså. Fuck, mand. Øj. Fuck det nederen. Ej, fuck mig, altså. Fuck gutten. Ej, var Amalie der? Fuck, jeg 100 på, Amalie var der. Hun fucking fylder også bare hele hendes fucking... Ej. Hun fylder hele rummet med hendes lorte personlighed, mand. Var det fucking nederen? Sgu da klart, der ikke er nogen, der kan score, mand. Man skulle da ikke lyst til at bolle, når... Ej, mand. Var det regel nummer 5? Altså... Okay, så hul i Amalie. Var det regel nummer 5? Fuck, mand. Jeg kunne hjem og skrive om. Ærligt, jeg finder på noget nyt. Altså, så laver vi en regel 6, der hedder fuck af med Amalie, ikke? Ah, var det fucking nederen, altså. Øv.